Okay, så nu er jeg til toppen. Nu vil jeg ringe til dig, Smukke. Jeg vil fortælle dig, at jeg står på toppen af et bjerg. Meget højt op. Ah? Okay. Okay. Camp. Sleep on the rocks. And there we have the Lotva. This is the center of the town. Yeah, it is. It's perfect. Det er fuldstændig sindssygt. Det er den dreng der, han er kun bare tager. Og den gamle mand, han ser ikke engang forpustet ud. Og jeg er bare fuldstændig smadret. Og helt dernede i bunden, der går vores arbejdere og leder efter guld. Even the grips are waiting for me to collapse. The Wazungu will soon die and we eat him.